Jeg kommer lige her, Flemming. Vil du ikke lige flytte dig? Tak. Ja, du kommer op i. Vi kører. Bare I med dig, Flemming. Skal vi selv starte her? Silja har været rigtig godt efter det med de høje albuer. Ja. Det har hun. Det er godt. Hun ruller også fint. Nej, det kan jeg ikke på bil. Så det bare, ja, det må være helt almindeligt.